Nu bliver den her efterforskning, det er 10 år, jeg har brugt på det her. Ikke? Altså siden jeg vågnede efter drabsforsøget i 2012, for uden at kæmpe på den her sådan bedrageri, ID og økonomikriminalitet osv. omkring min søn. Ikke? Så jeg har kigget rigtig mange krimier fra USA, lidt fra Australien, England osv. Og det er en form for serieforbryder netværk, som rejser meget rundt, som man i dag, altså folk har en eller anden opfattelse af, at i 1960-70, at folk de boede på små bondegårde med tre køer, ikke? Men det er ikke rigtigt, fordi det var lige efter 2. verdenskrig, og folk rejste rundt fra øst til vest, ikke? Så der er mange folk, der er kommet enten fra USA og blevet i Europa eller omvendt. Ikke? Så der var enormt meget trafik under krigen og efter krigen, og selvfølgelig også før. Ikke? Så man kan sige, at den her serieforbryderrække, den strækker sig formentlig fra USA, Australien, Europa. Der er også nogen, der mener, at der faktisk er noget i Latinamerika. Den del har jeg ikke undersøgt, men det er nogle andre, der har. Men for at forstå det, så skal man vide, at jeg stadigvæk kan være usikker på mit ID i forhold til, er det ID nummer 2 på det her pas, eller er det ID 1, og hvor er stammerne fra osv. Og man kan sige, i den store efterforskning, der, fordi jeg er i live og har det relativt godt, ikke, så har det ikke så stor betydning. Det er måske mere for mig selv, men det kan så henvise til nogle forklaringer i sagen. Ikke? For eksempel har jeg lige kigget på, i forbindelse med de her fotos fra den her spider-massakre, så var jeg inde og kigge på missing person fra Oklahoma, fordi jeg tænkte, det kan jo være, at der er en cold case, hvor jeg tænker, hold da kæft mand, det passer meget godt. Men der er faktisk også en, der hedder Christina, som er savnet godt nok som teenager, og det kan man heller ikke vide, fordi de her netværk, altså nu snakker vi mediekriminalitet, vi snakker drab, forsøg drab osv., ambassadørdrab, vi snakker kunst, teori, design, royalty, vi snakker pædofili, vi snakker bedrageri, magtanvendelse, proxy Münchhausen, misbrug af diagnose. Altså, hvis man skal have folk til at holde kæft i Danmark, så giver man dem en diagnose. Så nemt er det. Så i virkeligheden så er det der system sådan lidt eller det russiske, altså en kritiker for mundkår på, eller en kanyl i røven, og så formentlig holder du kæft, ikke? Så på den måde kan man sige, at jeg har svært ved at komme i tale overhovedet og blive hørt, hvad har forsinket efterforskningen. Det kan man jo så lære noget af, hvis man har lyst til det. Men man kan sige, at den her form for undergravning af vidner, det er jo ikke ualmindeligt i Danmark, åbenbart. Og det er sikkert resten, altså hvis man tænker på bare på de ting, der foregår i Red District, der er nok en del, der kunne vidne om ting, og sandsynligvis får de ikke engang mulighed for det. Så verden er ikke så ordnet, som vi går og tror. Vel? Og jeg tror også i den her sag, at der er nogen, der har dækket over forbryderne, og i stedet for fundet et eller andet tilfældigt forbipasserende og sagt, det er nok ham, ikke? Det er heller ikke usædvanligt. Det ved de kriminelle, altså at sådan foregår det. Du tager skyld for noget der, og hvis du brokker dig, så kommer du ud senere og så videre. Altså det er, nu, altså jeg kender ikke så godt, men jeg har hørt ting. Ikke? Man kan sige, at jeg har i hvert fald en del hovedmistænkte i den her sag, også tilbage i tiden, altså til 60-70. Og så igen her 80-90-2012. Og det er klart folk, der har fodfæst i medier og myndigheder. Det er også derfor, når jeg adresserer, så siger medier og myndigheder. Fordi de har et lidt betændt samarbejde, hvor de et eller andet sted dækker lidt over hinanden. Og
er enige om at, at kamuflere og enige om at undertrykke osv. Så på den måde er det giftigt, ikke? I forhold til at forstå sagen, tror jeg, man skal forstå det, at det, jeg bedst kan beskrive de her forbrydelser som, det er, at der foruden, at der begås en forbrydelse, hvor der for eksempel er seksuelt forhavende, ikke? Og noget vold, så er der altså også en økonomisk vinding ved det, på den måde, at det er store presseoplag. Altså, det er folk, der tjener millioner af kroner på, at folk kommer til skade. Både offrene, men sgu også nogle gange justitsmordsforbryderne, ikke? At man simpelthen er så korrupte, at alle får lidt af den her medietrillion, billion, som man får på en international nyhed. Ikke? Det vil sige, at den der et eller andet sted, det er lidt, der var en amerikansk krimifotograf, der hedder Vigi, som jeg har haft mistanke til, er under falsk navn og under falsk ID. Ikke? Og han er faktisk ret, hvad kan man kalde, han illustrerer meget godt den her sag, fordi Vigi var en krimifotograf, som stagede, hvad kan man kalde det, den kriminalscene. Altså han flyttede lidt rundt på tingene, inden han tog billeder, så det så enormt scenarisk ud. Ikke? Og jeg har ham faktisk mistænkt for måske endda at være forbryderen, altså, fordi jeg kan se, at mange af dem er slået hårdt ned, og han er åbenbart god til at bokse også. Ikke? Og da jeg kender til de der typer, som, altså, ja. Så man kan sige, at sådan som video med måske en falsk ID, der er ham, man regner med, hedder, eller ham, som de fleste tror, hedder video. Han er sådan en lidt handicappet udseende mand, og jeg tror faktisk, at han er handicappet, og måske har fotografen boet sammen med ham, eller et eller andet, og bedt ham om at gå lidt ud og sige, at han hedder video. Jeg ved ikke, hvor stærk jeg er i den teori, men det illustrerer måske, ikke? Fordi det, der hedder kunstnerisk navn, der er også en del af New York-fotograferne, som har lavet nogle rimelige, undskyld, siger det, klamme billeder af både kvinder og alt muligt. Og man kan sige, at der har måske været en fotograf tendens, både i USA og Europa, som er rimelig klam, for at være helt ærlig. Altså det er lidt af det samme, som modebranchen også har lidt af, at det er sådan misbrugte drenge, som er modeller. Det er lige blege af en rigtig piger, som sådan med nærmest zombieagtigt går catwalk. Ikke? Den sygdom der, den der sodomi-sygdom, som underholdningen har lidt af, specielt fotografer og catwalk, men også lidt over i total explore, altså hvor folk, godt nok jeg har tøj på, men det er også det eneste nærmest. Lidt eller nekrofilia-tendensen, ikke? At det skal kraftedeme være klam, før det går godt, eller hvad det nu siger. Ikke? Og jeg kan også se, at der er blevet sådan en eller anden underlig medieaccept af sugar dating, sådan Lolita-agtigt accept, og en accept et eller andet sted, sådan meget sådan laissez-faire over for drug rape. Nå, okay, ja, pas på, ikke? Selvom det faktisk er et sodomi, og at det er et, altså jeg vil næsten sige under, at der ikke er nogen, at der ikke er masse, der er døde af det. Det kan man jo heller ikke vide om folk, der kommer hjem efter en glad aften, faktisk er blevet voldtaget, inden de dør. Det knap nok, de ved, hvad fanden der foregår. Ikke? Så et eller andet sted, så tror jeg, at den her opbremsning, jeg forsøger at lave med den her sag, det er, at der er en del, der har gang i noget, som jeg siger, jamen, så tag en tur i fængsel, og så køle lidt af, og få dig nogle rigtige moralske begreber, og finde ud af, hvad er en krone, og hvor har du taget den fra, ikke? Fordi de her mennesker, de har taget for mig i 50 år, tjent kassen på at lade mig lave alle mulige mærkeligheder, som det så er chasse-affære, politik, om det er film, design, idéer til underholdning. Så det er ikke kun én person. Så det kan godt være, at du har en drabsforsøgmand, og en drab, og en voldtægt, og en kidnapping, og en ransom, og en ulovlig sag, som er sådan klokkeklart. Og så kan man så spørge sig selv, hvor fanden er politiet henne? Men de er så åbenbart så korrupte, at de ikke finder ud af noget. Men der er en hel masse andre, og det er dem, jeg godt vil adressere nu,
alle jer andre, der sidder og fedter rundt med noget, jeg har fået et eller andet sted fra. Altså, jeg fik nogle data, jeg indkøbte nogle data fra en eller anden journal eller en eller anden stand-upper. Han får fat i nogle videoklip, der er ulovligt optaget af en eller anden, der står og siger noget sjovt. Stop det der for helvede, mand. Fordi et eller andet sted, så er I lidt vind på den mølle, der hedder, at alle typer overgreb er okay, så længe jeg beriger mig. Og så er det, vi får det her samfund, vi har i dag, ikke med sugar dating og Lolita-aktiviteter og drug rape. Fordi det er et eller andet sted, et samfund, der accepterer, så langt du er kriminalitet. For ikke at snakke om Illuminati, som et eller andet sted er det, jeg vil næsten kalde hele samfundet Illuminati i øjeblikket, men altså, igen, den hårde kriminalitet, som jeg har siddet og kigget på, ikke? Det er virkelig interessant, at jeg har indleveret de her meget, meget belastende spider-massakre-billeder til politiet, jeg tror endda flere gange, uden at få et opkald, du skal ind og afhøres. Ufatteligt, mand. Jeg har indgivet anmeldelse på Alex-sagen helt tilbage i 2012 på det billedmateriale, der kom ind af min dør, anonyme underskrifter på ulovlig sagsplan. Ingen reaktion. Altså, jeg mener seriøst, I er et skamfuldt, altså det er som at rende rundt på assistentkirkegården her.